Det her, det er Mellemøsten, desværre kunne man sige. Det ville være dejligt, hvis det så sådan der ud med bjerge og floder og grønne træer. Men hvis vi panorerer lidt herover, så kan vi se, at det her det desværre også er Mellemøsten, som Mellemøsten ser ud i dag. Det er en region, der har været hærget af krige og opstande revolutioner. Men det er også et sted, hvorfra Bibelen og Koranen og alle mulige etiske og moralske skrifter kom. Det er det Mellemøsten, som jeg har arbejdet i nu snart 30 år. Det er det Mellemøsten, jeg fortæller om i mine foredrag. Hvis du er interesseret i at høre om livet som korrespondent i Mellemøsten, så kom til mine foredrag i Aarhus og i København.